halvandet minut om Bazaar Vest. Go lange, det er din første dag, og vi skal fejre den, fordi det er din første dag. Og det er ikke hverken talfælde og røstkær. Okay, jeg finder motherfucker, Mikkel, bare tag den over, man. Jeg tager den over, for jeg synes det er en rar fest. Og rocker den her fra skolegården til Bazaar Vest. Jo, men ham lang kan snart ikke mere. En stil er billigere end tilbud i IKEA. Jo, du ved, du er for lang. Jo, lad mig lige hive min skills frem. Jo, sådan det går, hvad så ham lang? Du sagde sjære mutter, ved du ikke, det er haram? Ja, inden vi smutter, må jeg lige indrømme, jeg ved ikke, hvad der menes med sjal og mutter. Jeg ved ikke, hvad der menes med sjal og mutter, men jeg ved, jeg tog din mutter på dækket af en fiskekutter. Jo, du sagde sjal og mutter, og det er haram. Det er ikke fordi jeg er imam, men alaikum salam. Jo, skriv hjem, du kan blive mit lem, du kan blive lem, så bare æd den, min ven. Jo, det virker nok lidt praktisk. Jeg bliver sat til væk, når der er battle på arabisk. Jo, men jeg svarer dig din svans, om det skal være på tysk, engelsk, svensk eller dansk. Jeg rapper, og det er mit særpræg. Jeg handler mad i Bazaar Vest hver dag. Og jo, jeg laver en masse rap. Jo, jeg starter en grønthandler, sut på min pastinak. Sut på min pastinak. Jo, for vi er kommet her i dag for at høre en masse rap. Jo, så jeg giver de spasser slag. Hænger stadig ud hver dag i Bazaar Vest med Kaiser A. Hvad så kalder råb, få nu de hænder op. Jo, det er ikke fordi jeg vil give mig selv props. Jo, helt blank, du får pullet dusk. Jeg er ikke slag, du burde ikke smand ud af min kiosk. Vi har lige hørt fra tag team nummer 1. De her